Den her lille prinsesse er Evita. Evita er bare 1 år gammel. Hun har haft sine kulkillinger her hos Dyreværnet, og de har alle fedt nyt hjem nu. Så nu skal det være Evitas tur til at få et dejligt nyt hjem. Evita er udekat, og det betyder bare, at hun har brug for afgang til en have. Hun er virkelig blid, virkelig sød, virkelig kælen. Hun har verdens største øjne, og mange mennesker tror, at hun ligner lidt den kat fra Shrek. Hun er en virkelig sød og dejlig pige. Vi håber, at hendes familie skal komme snart ud og hente hende.